Din ven kommer jo ikke, men så må vi jo bare nakke dig, ikke? Hvad så, er kanonen klar, eller hvad sker der? Ja, kanonen er klar, men skal vi ikke hellere tæve ham med det her baseballbat? Lad os smadre ham, mand. Han har ikke en chance. Kom så. Hvad vil du? Jeg stopper i tøser. Flyt dig også, mand. Den her, den klarer jeg. Nå, piger. I danse med far. Nå, der var du. Hvad, grisebasse? Nyt cykelens chokoladefæs. Skal du have tæsk? Jeg vil pludselig, jeg har en kæmpe kanon og svær alle mulige svedige våben. Ja, også, mand. Men det er lige meget. For jeg har denne her. I har ingen chance mod mig. Jeg smadrer jer. Det er totalt Call of Duty og Tekken og Metal of Honor blandet sammen, det her. Tag det. Jeg skyder jer. Jeg smadrer jer. Prøv at være en gang i. Sker der for ham? Jeg ved ikke, hvad han laver. Tag et lysvær lige i nakken. Og Nunchaku og laserpistol. Jeg siger det snart. Tag det. Jeppe, har du ikke tænkt over, at sådan en, den kan man jo bruge sammen med en af de der PlayStation-computer? Men du kan jo ikke ændre virkeligheden med den jo. Du siger noget også, mand.